Et stadig stigende antal forældre vaccinerer ikke deres børn mod mæslinger. Er det okay som forældre at lade være med at vaccinere sit barn mod for eksempel mæslinger med den såkaldte MFR-vaccine på nye mæslingeudbrud flere steder i verden? Nej, hvor er den artikel dog fantastisk. Der står, at man ikke kan stole på nogen, og at sandheden er elastisk. Der står her, skifter bassemanden og kysser hans pusselanker. Med så meget tid og hele internettet, ja, så gør man sig jo sine tanker. Jeg har læst og hørt en masse om det der mæslinge dræber noget. Folk, der stikker deres babyer med den slags gift, det var simpelthen en gåde. Jeg er mod vaccination. Det er den rene børneselvmordsmission. Jeg har læst, at det er farligt, og jeg vil ikke være uansvarlig. Det startede med, at jeg likede noget om, at man kan dø af allergi mod bynke. Og så havnede jeg på et bevis for, at jorden er flad som en panderynke. Jeg fandt en side om vaccinerne, og det er helt vildt farligt, det stod der. Så tog jeg et valg, jeg vil hellere være en mor end bare en morder. Der er læger, der siger, at det er smittefarligt, det kan sprede sig til hele landet. Men på en halv time på internettet kan jeg finde en, der siger noget andet. Jeg er mod vaccination. Jeg bruger ikke viden, jeg bruger troen. Der er så dejligt derude på nettet. Der er mere lort end i toilettet. Jeg følger med, jeg læser meget. Jeg er en af dem, der faktisk fatter et kuk. Jeg har lært at være en kritisk læser af et opslag inde på Facebook. De siger, at jeg glemmer fællesskabet, men det gør mig bare så harm. Jeg går ind for det store fællesskab, altså det er mellem mig og mit barn. Jeg har læst, at det er CIA, der står bag. Det er sådan en vaccine, dræber terror. Det er rigtigt nok, for har du nogensinde hørt om, at Bin Laden havde mæslinger? Jeg er mod vaccination. Folk, de siger, jeg er helt skudt i rum. Og det er jeg måske også, men jeg har ret til at være tosse. Det er så dejligt derude på nettet. Der er mere lort end i toilettet.